Der. Prøv lige se. Nej, de kommer herhen for helvede. Sejl for helvede. Sejl for helvede. De er lige under os. De er under os. De er kæmpe store. Jeg er sgu da rig for dem. Det skal du sgu da ikke være. Emil, for helvede, mand. Det er spækhugger. Kan du se det? Ja, for helvede. Sejl mig lige væk. Tag en billede af det. Jeg filmer det. Se her, prøv at se der. Der er nogle billeder her. Jeg filmer det. Prøv at se en find, den har den herovre. Og holder du ved, hvis de hopper ned, ikke? Er du tosset, mand? Prøv lige se nogle fisk, det er sgu da spækhugger. Det er spækhugger, Emil. Ja, hold da kæft, mand. Det er verdens farligste fisk. Hvor sindssyg, mand. Tag nogle billeder for sig. Jeg filmer det. Jeg har det helt på film. Prøv at se en rygfinde, de har. Du er sindssyg, mand. De svømmer under båden. Ja, de er jo væk nu. De er der, ja. Ja. Er du sindssyg nu? De var godt nok store, Niklas. Nu kommer de herhen igen. Ej, vi skal sgu ikke have mere med det lort, det gør. Hold da kæft, er du bange for en fisk? Jeg har sat mig rej for spækhugger.